Jamen, god aften og velkommen til alle sammen. Klokken den er nu 11, og vi er på vej ud på noget urban exploring. Og jeg har taget Søjberg med i aften. Jeg regner med, at vi skal ud og besøge tre steder. Ja. Og de er alle sammen på Sjælland. Så på et eller andet tidspunkt, så lander vi derude, og jeg kommer til at sende noget footage derfra, og jeg håber, det bliver rigtig, rigtig godt. Vi fortæller lige en lille smule mere om stederne, når vi kommer ud til stederne, alt efter hvad det er for nogle af stederne, som vi får mulighed for at se. Og så tager vi den derfra. Hvad har du af forventninger, Søjt? Jeg håber, der er noget spooky. Du håber, der er noget spooky? Ja, altså, vi plejer at være rimelig heldige, og vi havde også overvejet, at hvis vi slet ikke fandt nogen af stederne interessante, så gik vi tilbage til en gammel kending, fordi der er stadig nogle steder, vi godt kunne tænke os at tjekke ud. Ja, lige at se det mere eller noget, ikke? Lige præcis. Og hvis det så frem, vi når til det, så tager vi også lige et smut forbi champen og henter ham og tager ham med ud et sted endnu en gang. Så vi håber, det kan lade sig gøre i hvert fald, så ses vi lige pludselig. Hæng i, hånden stiv, pas på jer selv. Vi er inde i det, der hedder, bliver kaldt den sorte borg, som også ligger på Sjælland. Så det bliver spændende at se, hvad den sorte borg har at byde på os. Der lugter godt herinde. Hvad så? Holy shit. Der er meget vand dernede. Den er elevator. Kom ovenpå her, så venter vi det med. Gamle motorbord. FCR. Det ser ud som om, det virker meget godt med det lille løs der. Ja, det ser også godt nok. Det gør den altså. Det ser nice ud. Se den der kæmpe ind der. Hvad har de siger? Det er simpelthen en gammel stålplade på døren der. Ja, det siger du ikke. Men den etage er vist også smadret. Jamen, det er alle stenene, der falder ned. Så det var første... Det var stueetagen. Er det kælderen, det her, tror jeg? Eller kælderen er det faktisk, ja. Vi kravler ned igennem vinduet nede i bunden. Nu går vi op på første salen.
langsommere, det går lidt bedre optagelser. Det går først, så man ikke bliver sjovt. Metalgitter og alt muligt. Pas på herinde. Højst sandsynligt. Det er et fedt sted. Men det der også er med det, ikke? Jo mindre vi larmer, jo mindre gider folk gøre noget ved det. Det er højt for lidt lys. Det ser ud som om, det virker perfekt med det her lys, jeg har sagt. I hvert fald for os, der virker det som om, det lyser rigtig godt. Man kigger altså lige, hvor man går. Hop, der er langt ned nu. Er du dum, jeg får det helt sygt.
Jeg tror, jeg bliver malet her. Hvad? Jeg tror, jeg bliver malet lidt her. Det er også den fedeste etage. Helt klart. Det er altanen. Der skal vi ikke ud. Det er lige noget nyt beton. Det er sælgende der. Prøv at godt forestille mig. Ja. Stor den her bygning alligevel, hva'? Ja. Hvad siger du? Til at binde rundt om hårene. Nope. Er du sikker? Ja, jeg skal ikke det. Prøv, det bliver først vildt her næste etage, ikke? Ja. Det tror jeg bliver ubehageligt. Hvad siger du? Det er vi nemlig. Så bliver den reddet ned, mens vi er nede. Ja, det er godt fyrsøkker her, ikke? Fucking kidding me. Så er næste step i taget, så ikke? Bare lige op og kigge, at vi ikke falder igennem taget. Så hvad skal vi gøre? Det gør vi ikke, det er beton. Det er rent beton. Skal vi gøre det? Jeg skal gøre det. Jeg filmer dig kravene op, så kan du filme mig kravene op. Vi vil tage en lur her bagefter. Er du klar? Ja.
er ikke så meget heroppe. Der er kun spil taget til trækket til elevatoren. Og det er lige på vej op. Man kan se her, der er lige på den gamle elevator. Kan vi se ned? Det er godt, det var. Det var for Tivoli af. Tivolis fyrværkeri, venner. Hvis I kan se det. Der er kæmpe røgsky derude. Ja. Det ligner, når jeg har dampet. Så er Børs Time dampturné. Men lad os se, hvad der er her. Så er vi sgu på taget af bygningen. Der er langt ned. Ja, der er okay langt ned. Der skal man ikke falde ned. Det er noget skorstensværk. Men jeg vil sige, at natten er ung. Og vi gjorde det. Så det kunne næsten ikke være meget bedre. Tak fordi I kiggede med. Vi ses næste sted, venner. Adios, amigos. Adios. Oh yeah. Are you ready? Are you afraid of the dark? Are you scared? Den sorte borg. Sorte borg. Den fucking sorte borg, venner. Fucking smukt. Mother effing fucking bygning. Det var fucking fedt. Det var det. Vi skal have mere. Vi skal have mere. Vi skal have mere. Vi ses lige pludselig, venner. Are you scared? I am you.